dag vil jeg fortælle, hvad forskellen er på afhængig og uafhængig i variabler. Forestil dig, at du tænder et komfur med en kasserolle. Du vil gerne brygge noget til. I den kasserolle er der noget vand. For at vandet skal blive varmt, skal du kunne tænde på komfuret. Så siger sig selv, det du tænder komfuret er uafhængig. Der er det noget, vi selv kan styre. Afhængig er lige med det, vi selv kan styre. Uafhængig er lige med det, vi selv kan styre. Afhængig er det lige med det, vi ikke selv kan styre. Som er, altså, afhængig er uafhængig. For at vi tænder på komfuret, så bliver vandet varmt. Og det er så lige med afhængig. Da det, at vandet bliver varmt, ikke er noget, vi helt selv styrer. Vi styrer, at komfuret skal blive varmt, for at vi kan varme vandet op i gryden eller kasserollen. Så uafhængig er lige med noget, vi selv kan styre. Afhængig er lige med det, som bliver styret af uafhængig. Skriv noget under.